Hej og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen også blive noget solo squats. Fordi det har jeg lyst til at prøve. Fordi nu er squats det blevet lavet lidt om. Der er ikke det der matchmaking system i det mere. Det ved jeg om der var lidt en gang, men det er vist overhovedet ikke nu. Så du møder op både bots. Du kan også sagtens møde det jeg har prøvet par gange. Ikke det her, for jeg har ikke startet endnu med det her. Men sådan bare ved spil. Møde tryhard hold, det kan man også. Så jeg ved ikke hvad jeg håber på med den video. Jeg håber på at komme nogenlunde langt. Jeg ved ikke om jeg forventer at vinde et game overhovedet, for det skal være en meget stor bot lobby, hvis jeg skal vinde i en MV4. I don't know, vi finder ud af det. Og så samtidig med det, så tænker jeg, så kan jeg gå og flytte dem her. Så for eksempel lande ved jagten et par gange, fordi der skal jeg kaste nogle henchmen over, uden at håbe noget dø af dem. Det kunne være lækkert. Kills i pleasant, i grotto, lande i døde, det er sådan lidt forskelligt. Jeg tænker, det går vi lidt efter. Fancy baggrund. Jeg skulle måske tage sådan en tryhard skin på nu, hvor jeg er sådan en solo squatter, men nu har jeg lige købt det her. Fordi hun får en ny style hende, så synes jeg, hun er meget fed. Så hende rocker vi altså lige med. Og så håber jeg bare, ikke får tæsk. Så jeg tror, det bliver noget med, at jeg skal ind og third party lidt. Fordi jeg skal ikke gå direkte ind i en 1v4, for så er jeg død på stedet. Også selvom de ikke kan, eller nogle af dem nok ikke er så gode. Jeg tror jeg stadig ikke lige, det er, at jeg er den bedste i den situation. Så vi prøver. Igen, jeg ved ikke, hvad jeg forventer med det her. Jeg vil bare gerne lige prøve det. Jeg har aldrig prøvet solo squat før. Og nu tænker jeg, at nu er det en fedt tidspunkt at gøre det på, fordi nu er det ikke sådan kun tryhards, man møder. Så ja, vi prøver os frem. Vi starter lige ved jagt, og så håber jeg på, at jeg ikke dør til nogle henchmans, så jeg kan få kastet 10 af dem over bord. Det mangler jeg, så er jeg færdig med dem. Væk med dig. Okay, den røg ikke over bord, eller hvad? Fuck, det gør jeg i hvert fald. Wait, den talte ikke. Wait, what? Okay. Hvorfor talte den først, ikke? I don't know. Wait, hello. Du skal lige overbord. Og dig også. Væk med dig. Og de tæller. Fuck, der er ikke blevet ud. Det kunne gå rigtig galt, det. Det var ikke. Ja, skide godt. Men så skal jeg næsten have en SMG også. Det er ikke at kaste over. Hallo. Jeg mangler stadig at kaste lidt over, men det bliver ikke lige det her game. Okay. Han var heller ikke en gamer. Okay, det er jo det, sådan nogle typer vil jeg gerne møde. Det er ikke noget mod. Som der begynder at drikke minis, når jeg står lige oven over dem. Og allerede er begyndt at skyde på deres loft. Ingen vej. Jeg skal have et lidt grønt lysfærd. Jeg tror det ser rigtig godt ud sammen med det skin her. Så det bliver mega flot. Sådan. We're back. Det stemmer lige at gå ind i en busk. Jeg kom til at spille kaffe. Fordi så smart er jeg. Så ja, det skulle lige tosse op. 12 tilbage, jeg har 3 kills. Det er ikke vanvittigt mange. Jeg spiller en kop kaffe. Det er heller ikke sådan vanvittigt godt. Jeg er sikker mig en top 10, men jeg lander ikke dirty, nu jeg tænker over det. Det er faktisk lidt træls. Det skulle jeg have gjort. Bloom. Au. Og det bliver sweepet. Hvordan døde jeg ikke der? Det er faktisk meget godt spørgsmål. Ja. Se, det er en det er ret. Det er sådan nogle situationer her, jeg helst ikke vil lide. Jamen, der føler jeg mig lidt mobbet. Det er jo hyggeligt nok, kan man sige. Så en drumgun og en minigun. Og oh my god, ja okay. Sådan nogle situationer skal jeg holde mig fra. Fordi der kan man sgu ikke gøre noget ene mand, når man er mod fire. Okay, så det ja. Jeg tror jeg skal have en heavy sniper. Det tror jeg da
den vejen, og så kan jeg være, at jeg lige kan få nokket en, og så kan jeg tage en ud og spille på den måde, fordi jeg synes jo, at ja, der er sgu ikke meget at gøre, uanset også, at man er dårlig som mig, men også selvom man er mega god, hvis de har så mange spamvåben, så er det lidt svært. Faktisk imponerende at holde mig lige så længe. Okay, fin start. Og den her, det igen, der spiller virkelig kaffe, så er det endnu bedre. Jeg kan komme til at fortryde, hvis jeg lander sharker, ikke? Big balls. Ja, okay. Det der var stik, ja. Ja, der mangler mig lidt en RP. Der kan jeg jo så ikke lige komme ned så. Kom her. Fuck. Det snakker vi aldrig sådan om igen. Der ramte jeg åbenbart lige en kant af en jeg ikke lige regnet med, der var der. Ja, det er selvfølgelig ret uheldigt, det kan jeg også se. Det ja, snakker vi aldrig om. Aldrig. Hvorfor er jeg ikke... Eller ikke rejse mig? Jeg sidder fast. Hvad fanden sker der? Han er ikke død. Nå. Okay, ned med dig. Den talte den her gang. Ham herop, okay. Dig, så mangler vi en mere. So many bursts. Kan jeg også godt lade være. Jeg er lige ved noget. Tak. Okay. Så behøver jeg ikke flere dem. Altså, det ligger burst over det hele. Jeg skal have noget til at nakke Deadpool med jo. Flere burst. Fedt. Det er lidt svært at ramme hovedet derfra. Det kunne også have gået rigtig galt. Det skulle også lidt være. Lune fungerer bare ikke. Jeg har ikke fået den eneste grønne lysvær. Hvad er det for noget? Det er det eneste, jeg gider at have. Det passer til mit skin. Altså, hvornår fjerner de pistoler fra de der kister? Helt ærligt. Der er 50% chance for at få en pistol. Og 40% sådan den lille. Og stadig ikke noget. Er det grønt? Nej, det er også flot. Jamen altså, prøv at se. Der er kun blå og lilla. Se. Den lama. Hvis jeg nu skulle mange nats. Det kan godt være, jeg skulle opgradere til en big tag egentlig. Når du står her og passer på en XP coin. Ja, okay. Lidt bigs. Jeg tror ikke, det er... Er det rigtigt, spiller, eller... Ej, jo, det er det, men de er nok ikke sådan nødvendig gode. Har en heavy sniper dog. Ja, det ved jeg ikke, om de var. Men jeg tænker, jeg skal ikke bruge lysværet mere nu. Det er heller ikke noget grønt lysvær. Jeg har en grønt lysvær. Nej, hvorfor ikke en grønt lysvær? Jeg kan også have nogle decoy grenades med, så kan det blive en 4 mod 4. Det er måske en strat. Og tager vi lige ABG'erne med herovre også. Det bliver skide godt. Han så det. You saw me. No, you didn't see anything. Nothing. Det er en episk gamer, der lige missede her nemt snipe. Men ud over det. Jeg kan lige tage nogle big shields med nemlig. Er der ikke big shield mere? Der var der måske ikke. Åh, flere flere rockets! Ej, fedt! Prins Wombat. Oh, chill out. Det er også to mod dem. Eller hvad?
Når han sad der. Kæft, jeg er en episk gamer, der bare sidder i en busk. Eller i banken. Altså, det er jo et win, kan man sige. Wait, what? Det bugger mit medaljekort. Hallo, jeg har lige vundet. Det skal ikke bugge det der, jo. Okay, det var ikke dumt. Også selvom, det er ikke fordi, jeg var sådan episk gamer eller noget, vel. Men altså. Ja, det var da et win. Med, jeg ved ikke, om man kan lide vægten 8 stykker. Ja, det er ikke dumt. Han er min nye ven, ham der. Nå, jeg skal, hvad skal jeg? Jeg skal åbne ting i grotto. Og den her gang, der kommer vi ned i grotto. Og vi fucker ikke op på ziplinen. Det er en god idé. Clean up, crew. Hey. Hey, nej. Åh, den der. Hej. Okay. Yes. Fair nok. Åh, det er det grønne lysvær, han har kommet med den der. Thank you very much, my friend. Så skal jeg lige have nogle mats, så kan jeg smide det her lysvær. Og se om det er mega flot. Se hvor godt det går sammen med mit tøj. Jeg ved ikke engang, om jeg tør at åbne den her. Ja, er det bots dem her? Nogle af dem i hvert fald. Jeg ved ikke om, kan bots have pold med ikke bots. Hvorfor? Det tror jeg ikke, de kan. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer sådan noget, skal jeg være helt ærlig. Nå. For helvede. Jeg skal da ikke leve til det der. Det ramte simpelthen. Hvordan rammer han? Nu løb selvfølgelig ind i den, og så ramte eksplosionen længere frem, end den skulle have gjort. Det er jo en mega fed bug. Jeg kan bare høre, at jeg er i zonen hele tiden. Det tror jeg, bliver rigtig glad for i længden. Hvis der er minis i den her. Åh, fy her. Er det juletræet fra før? Det var det ikke. Wait, what? Nå, han er fra Agency af. Okay, noget loot. What the fuck? Hvad så? What the fuck? Kunne bare crazy den her. Det virkede. Hvorfor er der aldrig nogen, der har slurpstrucken mere? Jeg forstår det ikke. Det er jo gratis liv. I har taget den, det er bare kæmpe bait. Det var meget glemt, hvad jeg sagde. Gamer. Haha. Det var altså en gamearm der. Jeg tror lige, jeg smutter væk fra holdet. Bare lige fordi. Det virker lidt crazy. Er det hans hold? Det tror jeg, det var. Behøver jeg en AR?
Jeg har en drumgun. Jeg behøver ikke mere. I'm a maniac. Nå, så holder du væk. Masser liv. Der må I lige fejle. Jeg skal lige over, han er med liv. Og så lige pludselig had mod mig, eller hvad? Hvad er nu det for noget? Lad være. Åh, de lyser også. Shit. Åh, det føles altså altid dejligt lige nakke nogle tryharders. Det gør det altså. Ej, du var godt gennem det her. Det var, der var lidt mere billfight, der var lidt mere gode skader med pumpen, og ej, det føles godt. Det var jeg glad for, at jeg gjorde det her. Også som der er nogen, ja, altså, folk vil nok sige, du er stadig dårlig, og det ved jeg også godt, jeg er, fordi jeg er på ingen måde en professionel til det her spil. Jeg spiller det her spil for at hygge mig. Jeg har bare aldrig prøvet solosquats før, og jeg altid gerne ville prøve det, og nu er jeg blevet lidt bedre til spillet. Igen, ikke god, men bedre. Og nu er altså squats, det er blevet sådan nerfed en lille smule på en eller anden måde. Men der er stadig tryharder, som man kan se. De der, ham der, der prøvede at cone mig over ved salt. Ja, ham der fodboldspilleren, for eksempel. Altså, der er nogen, der virkelig prøver stadigvæk. Så nagt sådan nogen som dem, og så vinde, det føles bare godt. Og så er det mere en der ikke har en AR, bare har en drumgun. Heavy sniper, en FG. Ej, det føles godt. Det er godt, altså. Men ja. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide og lyst til at se mere solo squats i fremtiden, også selvom det der kommer nok ikke så godt lige så godt, fordi jeg tror det er mit peak det her. Ja, det føles godt. Så like videoen og subscribe på kanalen, det vil jeg kæmpe stor pris på. Kan I bare have det rigtig, rigtig godt. Vi ses næste gang. Hej.